YouTube. Ja, det er sådan en lille slags infovideo, hvis man kan sige det sådan. Jeg vil bare lige sige, at jeg har snart konfirmation, så der skal jeg have mig en gamercomputer, så derfra der kører vi nok noget let's play i måske Minecraft, eller lave nogle gameplays i Far Cry 3 og GTA EV og sådan noget. Ellers hvis femmeren er kommet ud der, så køber jeg bare den. Så ja, det var sådan set bare det, jeg lige vil fortælle. Så I ved, at der kommer noget gameplays her på kanalen. Så ja, det var min lille video. Tak fordi I så med. Hej.